Men om de uregelmæssige verber, altså de har samme former som de regelmæssige i præsens, altså i S-formerne og ingen-formerne i præsens participium. Men de adskiller sig lidt fra de regelmæssige ved at have andre endelser i præteritum og perfektum participium, hvor et i endelsen bliver skiftet ud. Ja, og så har vi nogle fejlsætninger. Ja, som I kan se, så står der verbet, det ene verb, skrevet med rødt, og det er fordi, der er en fejl der. Det skyldes, at verbet det er uregelmæssigt, og det står i dat imperfectum. Derfor skal der stå met. Det har vi slået op i en liste med uvalget, kan man sige. Og det samme igen med hernede, hvor der står forget, you are forget. Og da det er skrevet i perfektum participium, det samtidig også er et uregelmæssigt verb, bum med det som bliver skiftet ud med en, så der står you are forget. Ja, okay. Og ellers, hvis man ikke sådan lige helt er syg på det, så er det en pisse god idé at kunne rime, fordi så kan man lave sådan nogle clusters, og man sådan, altså de rimer nogenlunde sådan ran og run og hvad hedder det, sing, sang, song, sådan nogle ting. Det kan man gøre.